Alex, velkommen tilbage til Snapshot-øen. Lad os tage mit armor på og skifte den her view. Sidste gang flyttede dyrene ind, og siden da har jeg breedet dem en rigtig, rigtig mange gange. I kan se, der er en masse køer, der er en masse får, nogle grise, og så er hønsene for langt væk til, man kan se dem. Men jeg har fået lavet en masse dyr, jeg har breedet dem igen og igen. Så den sti, vi havde, der gik her, den har jeg gjort 5 bred i stedet for 3, og så har jeg puttet græs i midten hele vejen hen, og så har jeg forbundet den til min ø herover og så over til Iron Golem Farmen herover. Jeg har ikke forbundet den til den der endnu, men det tror jeg, jeg vil gøre på et tidspunkt, bare for ligesom at holde det her look med græs med sten rundt om. Og så derover har vi min træfarm og min sugarcane farm. Og jeg er egentlig lidt træt af den her sugarcane farm, fordi den tager, wow, kom langt ned under vandet. Den er bøvlet og høst, og jeg kunne godt tænke mig at automatisere det, så lad os lige tage... jeg har også sat... efter jeg har slået en masse køer ihjel, så har jeg fået en masse læder. Og jeg er begyndt at kunne spise noget ordentligt mad inden, i stedet for de der elendige kartofler. Og så har jeg fået lavet item frames og sat på alle mine kasser. Så nu kan jeg ligesom se, hvor tingene er henne. Og min madkasse derovre. Og det samme har jeg gjort hernede. Jeg lå tør for item frames, så jeg mangler en der. Jeg skal have slagtet nogle flere køer. Men ellers her er mob drops og slime balls, og jeg har så mange af de her plader her, det er helt vildt. Og noget hårdt samme jeg fandt i mit, det der Nether Fortress, tror jeg nok. Der er ikke nogen spawners her på den her ø. Og så har jeg en hel masse af det her smooth stone, som jeg har farmet. I kan se, jeg har virkelig meget af det. Også en masse cobblestone. Så det er rigtig godt, at jeg har fået ordnet det. Dernede har vi min villagers jeg trader med. Så det kunne være godt at kunne lave en sugarcane farm, som er automatiseret og som ordner tingene selv. Så hvis vi nu lige tager en shear med, jeg har ikke nogen shear, så lad os lige tage, vi tager 2 af dem med. De løber hurtigt tør, fordi jeg skal nemlig have samlet mig nogle blade, altså nogle leaf blocks fra de her. Og nu har jeg min træfarm herovre, så jeg kan bare løbe rundt og høste alle dem her, så det vil jeg lige gøre. Jeg ved ikke lige, hvor mange gange jeg gør det, men jeg skal bruge en hel masse blade. Fordi jeg vil lave en træfarm, der benytter, slime balls. Og slime balls, de klistrer til alting, på nær nogle få blokke. Og det er blandt andet sådan noget som furnaces, ovne, pumpkins, men der er heller ikke blade. Og blade, de er billige, de er nemmere at skaffe, så dem vil jeg benytte. Så jeg høster lige dem her, og så se, det var allerede en. Og så skal vi i gang med at bygge en sugarcane farm. Og jeg har også fundet et sted til den. Vi laver den over ved siden af, eller for enden herude, hvor jeg har min, i den anden ende af øen, hvor jeg har min gamle farm, hvor jeg har meloner og sådan kaktus og sådan noget. Det skal vi nok også have lavet nogle farme til på et tidspunkt. Men nu vil jeg lige gøre det her, og så ses vi lige om lidt. Så har jeg fået samlet de ting, vi skal bruge. Så skal jeg bare have flyttet det her, fordi jeg tænker, at vi sætter det her ud på den her ende af øen. Dyrene er over på den anden ende, og der har vi farmen. Så jeg skal lige have fjernet alt det her. Så går ikke. Shoo. Alle dem her, det er også ligegyldigt. Vi skal have det her væk. Det hele skal væk. Everything must go. Sådan. Og vi kan tage det her væk. Okay, hop, og så nedenunder de her, der har jeg nogle blokke, som jeg satte helt tilbage, dengang jeg skulle lige starte, og så, skal vi bare lige have det her væk. Jeg kan faktisk ikke huske, hvor stor øen den var, men det betyder sådan set heller ikke så meget. Lad os lige komme af med alt det her, jeg skal have flyttet det på et tidspunkt selvfølgelig. Sådan, og så ved jeg ikke lige, hvor stor øen den var her. Jeg tror, vi kan tage det her væk i hvert fald. Og se, så havde jeg en spand her. Den kan vi lige fylde op der, så. Okay. Jeg vil lige... jeg kan se her, der mangler lige nogle ting. Sæt en der, der. Og så samle noget mere af det her op. Og så tramp til det her. Gå væk. Så. Shoo. Yes. Jeg vil lige gøre det her klar. Se, det her, det ser også helt forkert ud. Og så kan vi gå i gang med at bygge et eller andet. Der er lige noget, jeg kom i tanke om. Vi er heroppe ved dyrene. Som I kan se, så har jeg fået
breede dem en hel masse, og hønsene kom, hop ud. Jeg har puttet carpets på der, så det er nemmere at komme ind og ud, i stedet for at skal åbne og lukke. Når der er mange dyr, så har de en tendens til at stikke af. Så fik vi lige nogle flere kyllinger der, og der står en deroppe, det er okay, han falder nok ned. Men der er også en, der mindede mig om, at vi kan gøre det her nu. Så vi kan lave de her om til stier. Ved at bruge højreklik med skovlen, så kan vi lave græs om til de her path-blokke. Og jeg ved ikke, hvad synes I om dem? Vi kan lige prøve at køre det her lille område. Jeg kan så ikke sætte fakler på dem af en eller anden grund. Det er sådan lidt irriterende. Fordi ellers så tror jeg, der kommer til at spawn monster her. Men I må lige sige, hvad I synes om det her. Om det her er bedre end de her grønne stier. Det er nyt. Så jeg ved ikke, om vi skal fortsætte med det. Det er som sagt bare ved at højreklikke med skovlen. Så kan du lave de her nye stier i... Det kom i en af de tidlige snapshots faktisk, at de har lavet de her path-blokke. Så jeg kører stadigvæk i 40W32, nej hvad hedder det, 15W40B. Og det er det snapshot, der kom i sidste uge. Det er onsdag i dag, der kommer nok et snapshot senere i dag, men jeg har ikke lige lyst til at vente. Nu kan vi lige se, hvad vi synes om det her. Og så kan vi lige tjekke, hvad der sker i jernfarmen herovre. Om den har givet mig noget jern. En lille smule, 34, det er godt nok. Så, vi skal i gang med at bygge den her farm herover. Jeg har fået ryddet lidt op her. Og så skal vi bruge... Lad os starte med at tage noget af det her. Og så skal vi have noget sand. Og så er der nogen, der siger, sugarcane vokser hurtigere på sand eller på jord, eller... Og det er en gammel myte. Der er ikke nogen der er ikke noget sandhed i, at det vokser hurtigere på en slags blok end en anden. Altså det kan vokse på sand og jord, og det er det. Men det vokser ikke hurtigere på den ene slags i forhold til på den anden slags. Så det er lidt en myte. Jeg skal faktisk have lavet en platform herude, som farmen kan være ovenpå. Så det tror jeg lige, jeg skal gøre. En anden ting, jeg lige vil nævne over for jer, det er, at som I nok har lagt mærke til, så er jeg begyndt at uploade en hel masse livestreams. Og det er der mange, der er glade for, og der er også nogen, der ikke er så glade for det, fordi jeg synes, at mine videoer forsvinder lidt i mellem alle de der livestreams. Men hvis I kigger på mine videoer, så lægger mærke til, at hvis det er en serie, som for eksempel Snapshotøen her, eller Matrix, eller en ny serie måske, så vil jeg altid skrive et nummer på. Så nu er vi kommet til nummer ditten og datten i den og den serie. Men hvorimod, når det er, hvis det er en livestream, så er der ikke noget nummer på. Så står jeg bare, at det er en livestream fra den og den dato. Og så vil jeg heller ikke have lavet noget thumbnail, som I gør med de andre her. Så det kan I, den måde kan I i hvert fald se det på. Og se, hvad skal vi gøre her. Så skal vi have det her rundt om. Yep. Jeg skal også finde ud af, hvorhen jeg skal lave det her redstone. Der skal køre noget redstone også. Så farmen automatisk bliver harvestet. Men det må jeg lige kigge på. Jeg laver lige en platform her, og så fortsætter vi. Nå, så fik jeg lavet en platform her, jeg lå græsset gro, der er gået lidt tid. Og jeg vil have, at alle sugarcanes, de skal ende i den her kasse her. Det vil sige, at farmen den kommer til at være oppe i luften her bag ved den der kasse. Så vi skal selvfølgelig have en hopper, der peger ind i den der. Og så skal vi have... Lad os se. Vi skal løbe hen dertil. Det kan være, vi skal rykke det hele ind. Jeg tror lige, vi rykker det hele ind baglæns. Det er så ikke en... Hvad hedder sådan en, det rigtige værktøj, fordi nu har jeg lige taget den på en hotbar i stedet for. Sådan. Og så skal vi have dem her. Og så skal vi have vand til at løbe her henover. Kan jeg stadig åbne? Det kan jeg godt vente der henover. Så vi skal have 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Og så skal vi have bygget op hele vejen rundt om her. Og jeg bygger det hele i leaves. Det er ikke nødvendigt. Men det er billigt, og så får det også sådan et ensartet udseende. Så her i skal vi simpelthen have vand. Sådan. Og så skal vi lige have min vandspande. Og så skal, hvad hedder de, sugarcanesen, de skal så falde ned og lande ned i den her rende her. Og så blive skyllet hen, og så forhåbentlig blive samlet op af den der og ryge her i.
Nå, hold vent. Det fik jeg ikke gjort ordentligt. Så det her noget mere vand her. Nej, ups. Oh no. Det bliver svært at fik. Ej, jeg fik opdateret den der. Nå, det var lidt noget hat. Jeg tager lige den der. Jeg har ikke fået sat den der hopper dernede ordentligt. Jeg skal lige prøve at... Jeg fik ikke sat den til at pege ind i... Ind i kisten. Det skal vi selvfølgelig gøre. Lad os se. Sådan. Kan vi så? Yes. Okay. Det er den der væk og den der. Og så ryger de også ind i. Og så burde de også ryge herned. Ja, nå. Den der det er færdigt, så. Så det er der, de skal ryge ned i. Det vil sige, at vi skal have dem til at vokse ovenover her. Så de kan blive skubbet ud. Og så lande op imod en væg, der kommer til at være herover. Så vi skal have dem til at vokse... Så det kan være, at det her det i virkeligheden, det skal nok være, det skal være sand i stedet for. Så det kan vi lige gøre. Hop. Det er længe siden, jeg har bygget den her. Så det kan godt være, at jeg kommer til at kløde lidt i det, men så må jeg lige bære over med mig. Sådan. Og så skal vi have, vi skal også have, hvad hedder de? De her leaves her om bagved. Faktisk hele vejen hen. Fordi vi skal have vand til at være der bagved. Sådan. Men jeg så plejer at bygge den højt op i luften, men det er ikke nødvendigt. Sådan. Og så skal vi have vand herom. Det er heller ikke nødvendigt, fordi vi har vand derovre. Men det derovre, det er vand til at samle op. Det er ikke vand til, til selve sugarcane. Så sugarcane skal altid være plantet ved siden af vand. Det ved I nok, hvis I har spillet spillet før. Og så kan vi putte dem her på. Okay, og så lige her i midten, så tager vi en... Hvor er midten henne? Det er lige her. Så skal vi have en blok der. Og så skal vi have en sådan sticky fætter der. Og så skal vi have slimeblokke. Og dem skal vi så have... De her, de kan vist skubbe op til 12, mener jeg. Så jeg laver den 11 bred, for at det bliver ensartet her. Og så skal vi simpelthen bare have lavet vægge hele vejen rundt og op. Sådan. Den er rimelig hurtig at bygge, faktisk. Og her er igen grund til at bruge leaves. Det er, at de her sticky pist, eller de her slime blocks her, de er ligeglade med blade. Okay. Så skal vi bagved, der skal vi have en sten. Det har jeg taget med. Så skal vi have der. Og så skal vi have en sten der. Og på den sten, der sætter vi en sådan fætter. Og det, ja, det gør jeg også heroppe. Sådan. Blev de nu? Ja, nu fik vi lige en... kørt ned. Sådan den igen. Sådan, godt. Vi kom til at lave et one tick pulse der, så vi lige fik dem aktiveret og kørt ud. Sådan. Så når de skal høstes, så de der, de skubber ud og skubber alle de sugarcane, der er vokset ud, og så de falder hernede i. Nu skal vi ikke bruge dem der mere lige nu. Nu skal vi op og lave det næste lag her. Og det gør vi ved at gå op. Se, den skal være, den skal have lov til at vokse tre høj, hvis den kan. Og den her farm her, den er ikke uden tab. Der bliver masser af tab, men det gør ikke noget. Se. Hvor høj er den der nu? Så den skal blive 1, 2. Den skal vokse dertil, det vil sige, at vi skal have en ny lag her henad. Hov. Kom nu. Ja, man går så langsomt på de her stikke pistons. Eller på de der slimes. Jeg bliver ved med at sige stikke pistons. Der er det ikke. Okay, vi fik lukket der. Og hver lag på farmen er 4 blokke højt. Så oven på det her skal vi så have et lag af dem her. Sådan. Og så skal vi så have... Det her ude, det skal være sand. Den der, den skal heller ikke være der. Så vi skal lige have dem her væk igen. Det var en fejl. Eller det kan jo så ikke være sandt. Det her, jeg skal bruge jord. Jeg plejer at bruge jord i farmen, men jeg har ikke ret meget af det tilbage. Så jeg vil faktisk prøve at bruge sand, men det kan jeg ikke, når det skal deroppe i den højde. Lad os lige se, om jeg har noget jord overhovedet.
Jeg har 6. Oh, nej, det var ikke meningen, jeg skulle smide det ud. Så jeg har lidt her. Lad os lige prøve at løbe ind og se, om jeg har mere herinde. Eller om jeg tog det hele med ud. Jeg har simpelthen ikke noget. Jeg har ikke noget jord nogen steder. Jeg har brugt det hele. Oh. Lad os se, om jeg har noget hernede. Det tror jeg faktisk ikke, jeg har. Om der er jord i nogle af de her kasser. Nej. Det var lidt noget hø. Lad mig lige se, om jeg kan finde noget. Hvis vi nu går ud her og ned. Det kan være, vi kan finde noget, noget emergency jord. I tilfælde af, en vigtig situation, hent det her jord. Der er noget her. Jeg håber ikke, der er lava hernede med mig. Vi skal ikke bruge så meget, så jeg tager bare lige det, jeg finder her. Oh. Ups. Nej, gå væk. Okay, og der. Så kan vi tage det her over også. Altså, hvis I nu skal bygge den her farm, så får I nok ikke det her problem, fordi hvis I ikke er i den her type verden, så vil I have masser af jord. Men nu er jeg jo lige i en situation, hvor jeg har ikke så mange ressourcer. Det er derfor, jeg graver alt det her ned ud. Nu fik vi i hvert fald noget, så kan vi bruge det herop. Det tog heldigvis ikke så langt, så jeg lige har skaffet noget mere jord. Og jeg havde bare glemt, at, at jeg skal bruge jord i stedet for sand. Jeg tror også, jeg vil erstatte det her nede med, jord i stedet for, så det ikke ser underligt ud, at det er to forskellige materialer. Men hvis det er fordi, vi skal simpelthen have jord ved den her etage her. Og grund til, at jeg ikke kan bruge sand, det er selvfølgelig, at det vil falde ned. Okay, sådan. Så skal vi have mere vand. Fordi hver etage skal have deres egen vand. Sådan. Jeg skal lige huske at fylde dem op igen. Så skal vi plante dem her. Yes. Så skal vi have det her og det her. Og I kan nok se systemet nu. Hvis ikke, så skal jeg nok lige vise lige færdig den her etage også. Så kan man ellers bare fortsætte lige så langt op, man vil. Så skal vi lige finde midten. Den er her. Der skal vi så have sådan en sticky fætter. Og så skal vi have dem der. Og så skal jeg nok lige vise redstone'en også. Fordi det er også meget simpelt. Sådan. Og skal vi have den her. Herude. Så vi skal have en der, og vi skal have en der. Og så skal vi have de der fakler. Vi skal have en derop. Og så skal vi faktisk, jeg kan snart ikke komme derop længere, så jeg bygger lige en midlertidig stige-ting her. Jeg mener faktisk, at jeg tog stiger med netop på grund af det. Jeps. Godt. Okay. Og så skal vi have en redstone-fakkel der. Og så ja, nu fik vi den her one it tick puls, der gør, at den efterlader dem der. Okay, så. Hvis vi så gør følgende hernede. Tog jeg ikke et håndtag med? Jeg synes, jeg tog et håndtag med. Ui. Jeg havde et håndtag her, og en knap. Jeg tror ikke, jeg får brug for knappen, men nu må vi lige se. Så kan vi heromme. Når vi hiver i det her håndtag, eller sender den en puls, så kører de her slimeblocks, de kører ud, og skubber de sugarcanes af, som er vokset en eller to op. Og så vil de flyve den her vej. Men her er det så, jeg laver væggen op med, med oak leaves. Der skal så være væg hele vejen hen her. Så alle dem, der bliver høstet, de falder ned i den der vandstrøm og ryger i kisten dernede. Det er ligesom det der pointen. Og når vi så stopper signalet ved at slukke for håndtaget igen. Sådan. Så kører alle de der slimeblocks tilbage, og så kan de vokse opad igen. Okay. Og det vi så gør bagefter, det er, at vi laver en klok heromme bagved, som en gang imellem vi sender en puls, som trykker alle de her slimeblocks ud og får det her til at falde ned. Men nu har jeg ligesom set, hvordan vi bygger de her. Og man kan lave den lige så høj, man vil. Hver klump er 4 høj, så I fortsætter bare det her tårn opad med fakler. Og så laver vi en klok hernede til sidst, hvor så sender det her signal. Men jeg vil fortsætte at komme tilbage og have lavet lidt flere etager. I skal også lige bruge nogle af de her comparators, så hvis ikke I ved, hvordan man laver dem, så er det bare sten.
Og så tre fakler og sådan en netherquartz nedenunder. Så det tager vi lige med ud. Lige putte det der tilbage, det skal jeg ikke kunne tage rundt med. Og dem der, godt. Jeg har lavet farmen 3 etager høj. Jeg vil lave flere etager på den, men det vil jeg ikke gøre nu, fordi vi skal have gjort den her video færdig. Herom på bagsiden skal vi så have et signal, der går ind i den her. Sådan så vi kan få den til at stå og tænde og slukke automatisk. Jeg ved faktisk ikke, om jeg har plads nok herom, men nu må vi prøve at se. Det får vi ikke. Jeg bliver nødt til at udvide den her lidt mere. Lad mig lige lave noget plads herom med sådan nogle blokke her, og så kan vi have lidt mere plads til det her redstone, så det gør jeg lige. Nu skal vi så bare have lavet en redstone clock herhenne. Så hvis vi siger, at vi tager en... vi skal lige have sådan en hopper, der peger ind i hinanden. I kender dem måske. Vi tager en der, og så ser vi, at den der skal pege ind i den. Så skal vi samle den der op og få den til at pege ind i den der. Så de sådan peger ind i hinanden. På hver side af dem skal vi have de her comparators. Så skal vi bruge dem mere. Der skal vi så have en blok. Sådan. Med et redstone... nej, det er forkert. Den skal ikke være der. Blokken skal være der. Så vi kan få redstone der. Og der. Der skal vi så have nogle sticky pistons, der peger ind i hinanden. Og så en blok der. Og så er vi sådan set færdige med den her klok her. Så kan vi smide et eller andet ind i den. Og nu vil de her items, de vil så stå og køre frem og tilbage mellem de her to hoppers. Vi kan se, så går de over i den anden hopper. Og så skifter den og går tilbage i den forrige hopper. Og så vil den her stå og køre frem og tilbage. Det vi så kan gøre her, det er, at vi kan tage signalet fra den her og køre ud og hen imod her. Så skal vi have lavet... Se, nu ved jeg ikke, om jeg har lavet nok plads her. Vi skal have signalet til at gå ind i den her, men vi skal have den... Hvad vi skal sætte den ned her? Vi skal have en sticky piston her. Sådan. Okay. Yes. Og ud fra den her skal vi så have en repeater på 2 ticks. Og så skal vi lige have... Sådan. Og så kører vi så over til den der. Så burde alle dem her køre. Yes. Okay, nu kører klokken så rimelig hurtigt. Men så kan I se, så kører alle de her... Så skubber de lige ud en gang. Og de bliver lige ude et. 2 ticks, og så kører de ind igen. Og grunden til, at vi har den her, lige her, det er fordi, hvis vi ikke bruger den her, så vil signalet her, det bliver tændt lige så lang tid, som det er slukket. Det står og skifter mellem at være tændt i 6 items, og slukket i 6 items. Så hvis vi bare kører direkte igennem, så vil de der pistons, de vil være ude lige så lang tid, som de er inde, hvis det giver nogen mening. Og så vil det ikke give sugarcane ret meget tid til at vokse. Men på den her måde, så får de lige 2 tick information, og så skubber de alle de der sugarcane ud, og så falder de herned. Har vi fået nogen? Jeg har allerede fået 14. Fedt. Så det er så bare, vi gør nu. Der skal have noget mere lys herom, nu er vi færdige med alt det her. Så skal vi bare have en masse lys herom. De har ikke lyst til, at der skal spawne noget som helst herom. Det er vist rigeligt. Og så herinde vil jeg så bare putte masser af de her. Jeg vil fylde den helt op, tror jeg. Med 5 stakke. Sådan så de der sugarcane, de rent faktisk kan nå at vokse. Og så vil de bare stå og... den vil bare stå og hygge sig selv. Jeg skal ikke gøre noget som helst nu. Jeg skal ikke høste dem her på noget som helst tidspunkt. Den høster sig selv. Og så, hvis jeg ikke synes, det går hurtigt nok, så bygger jeg bare en etage mere her. Jeg har min stige her. Og jeg har sat fakler bag på... Alle de her opad her, det er ikke nødvendigt, men det er simpelthen fordi, at om natten, om aftenen, så er farmen her, den er helt mørk. Og så vil jeg have ligesom noget baggrundslys derom, og det ser egentlig meget godt ud. Så, det var det. Så har vi en sugarcane-farm, der står og kører. Jeg håber, I kunne lide videoen, og I er velkommen til at bygge sugarcane-farmen, eller noget som helst andet, jeg bygger. Der er ikke nogens ejendom på noget af det, alle de ting, vi bygger. Hvis man ser noget, man har lyst til at bygge, så bygger man det bare. Man behøver ikke spørge om lov, det er der nogen, der gør. Det er pænt af, men det er ikke nødvendigt. Hvis det er en sådan enestående noget, man lige har opfundet, og sådan, se det her nye ting, jeg har opfundet, så kan man godt lige skrive i kommentarerne, eller sige det, når man bygger det. Den her opfindelse var den og den. Men jeg tror aldrig, jeg har opfundet noget, som jeg synes, jeg kræver, at der er nogen, der skal sige, det er mig, der er opfundet. Så jeg vil stoppe for nu.
Tusind tak, fordi I kiggede med. Pas på jer selv. Vi ses næste gang. Hej, hej.